Jeg er Tobias' far. Velkommen til. Tobias, det du har gjort, det er noget af det mest usle, man kan gøre. Altså, ja, jeg troede i starten bare, det var segent i starten. Jeg tænker selvfølgelig lidt over det, men det, jeg tænkte bare sådan, at Tobias, det er simpelthen så forkasteligt. Jeg er faktisk temmelig vred på dig over det. Jeg tænkte bare... Jeg vil også sige til dig, hvis ikke du stopper, så vil jeg ringe til politiet. En dreng som Tobias, det er simpelthen så forkasteligt. Så du kommer til at stå til regnskab for det. Den her sag, den skal fandme på tv, det mener jeg seriøst. Det er kraftbedre, når det ikke er i orden. Og jeg mener det! Og det er det ikke skuespil, det er rene følelser! Kraftedeme ikke i orden, mand! En dreng som Tobias, det er simpelthen så forkasteligt. De smager godt.